tusind hjem. Men aftens første gæster, som allerede er ved at indtage scenen, debuterede for 10 år siden på gågaden i hjembyen Haderslev. De gik dengang i gymnasiet og blev så inspireret af samarbejdet, at de fortsatte rundt omkring på musikkonservatorier og teaterskoler. De har turneret hele vejen fra Aarhus til København og er nu altså strandet her i Palmehaven i aften. Må jeg præsentere showgruppen? Vi starter i det små. Tak. Would you know my name if I saw you in heaven? Will it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees, time can break your heart. Have you begging, please, beyond the door? There's peace, I'm sure, and I know I don't belong here in heaven. Tak skal I have. Mange tak. God aften alle sammen. Vi hedder Vi starter i det små. Og vi har en sang mere. Det er en sang, der handler om de små i samfundet. Her kommer den. Henning, han har charme, han er pilot hos SAS, og når han går i byen, så scorer han en masse. I fredags var det Doris, der skulle smage Henningstangen, men da hun tog BH'en af, fik Henning sædafgang, gang. Bum, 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 Minoriteter, må man ikke hakke på. Minoriteter, må man ikke hakke på. Men med for tidlig sædafgang, må man ikke hakke på. Nej. Clemens, han var 8, han gik i 2. B, havde videotape-rekorder og også DVD. Men selvom Clemens havde alt, så sprang han ud fra broen. De andre sagde, han manglede den mobile telefon. Bum, bum, bum. Minoriteter, må man ikke hakke på. Minoriteter, må man ikke hakke på. Børn, der ikke har mobil, må man ikke hakke på. Nej. Henning slår sin kone, men konen slår igen. Hun kysser tit med posten og hypper med hans ven. Henning, han har spillegæld og tager sig tit en tår. Men ægteskabet, det har holdt i 25 år. bum, bum, bum. Minoriteter, må man ikke hakke på. Minoriteter, må man ikke hakke på. Folk med et langvarigt ægteskab, må man ikke hakke på. Nej. Pia, hun er mager, de ses på hendes krop. For efter hvert et måltid, så kaster Pia op. Det er ikke sundt, hun ved det udmærket selv.
Men kræves det der ikke for at blive kendt model? Minoriteter, må man ikke hakke på. Minoriteter, må man ikke hakke på. Piger, der sulter sig ihjel, må man ikke hakke på. Nej. Vi starter i det små, men allerede i Charlie-veje til. Tak til Kasper Nielsen, Johannes Melkersen, Christian Bødker og Jakob Madsen. Og ja, de kan i den kommende tid høres både i Slagelse, Randers, Kolding. Og så er der planer med et nyt show, og selvfølgelig skal det også præsenteres i hjembyen.